Jeg vil her gennemgå eksamensopgave 1 fra 12. januar 2016. Det er en, vi kan se herovre, og den tæller 20% i den samlede vurdering. Man har jo 2 timer til opgaven her, det vil sige 120 minutter, så opgave 1 har man altså 24 minutter til at løse. Og vi kan så se her, det handler om, at danskerne er tilbageholdende med at skifte bank. Lederen af den afdeling, som du er i praktik i, ønsker at få undersøgt, hvilke faktorer, der har betydning for, at bankkunder overvejer at skifte bank. Og så ser vi så her ved simpel tilfældig udvælgelse, har du blandt afdelingskunder udvalgt en stikprøve på 40 stykker. Det vil sige, at vi har ikke de sædvanlige problemer, som vi ofte har i de her eksamensopgaver, hvor datasættet er mindre end 30 stykker, så vi skal undersøge for eksempel normalitet, når vi benytter os af en kvantitativ stikprøve. Og her er så nogle forskellige variable fra datasættet. Der er blandt andet, hvad er sandsynligheden for, at du vil skifte bank inden for de næste 6 måneder. Sandsynligheden måles i procent. Og der kan vi så sige, at der er tale om en kvantitativ variabel her, selvom man altså måler i procent. Og hvis vi så går ned og ser på første spørgsmål her, opgave 1. Afdelingsleder ønsker at danne sig et overblik over, i hvilket omfang kunderne ønsker overveje at skifte bank. Og så står der så, udarbejde et 95% konfidensinterval for sandsynligheden for, at en bankkunde i afdelingen vil skifte bank inden for de kommende 6 måneder. Og der kan vi så gå over og se på datasættet. Den variabel, vi skal have fat i, er altså sandsynlighed for at skifte bank inden for de kommende 6 måneder. Og vi har jo så stikprøven her med de 40 observationer. Så vi tager stikprøven her og sætter den ind i Freestat i en kvantitativ stikprøve. Sletter først lige de gamle observationer selvfølgelig. Så sætter vi ind her. Og så får vi et konfidensinterval. Lige nu står det jo til et 90% konfidensinterval, så det skal vi lige huske at rette. Det gør vi her ved at ændre signifikansniveauet fra 10 til 5%, så får vi et 95% konfidensinterval her for middelværdien, så vi kan tage og sætte det ind i vores besvarelse, som vi laver i et Word-dokument her. Og så kan vi så skrive nedenunder med menneskeord, hvad det betyder det her. Vi kan med 95% sikkerhed en kunde i afdelingen, det er jo altså populationen, skriver vi her, hvorfra vi har udtaget stikprøven på 40 respondenter. Vi kan med 95% sikkerhed sige, at sandsynligheden for, at en kunde i afdelingen populationen skifter bank inden for de næste 6 måneder ligger mellem 28,12% og 45,47%. Sådan. Det er alt, hvad vi behøver at skrive til opgave. Det er jo opgave 1.1 her. Spørgsmål 1.1 hedder den, og så spørgsmål 1.2 bagefter. Og så har vi så næste spørgsmål her. Hvor stor en stikprøve vil være nødvendig, hvis fejlmargenen
på stikprøven højst må være 5 procentpoint. Diskuter fordele og ulemper ved den nye stikprøvestørrelse. Så nu skal vi altså lige kigge på, hvad er fejlmargen på nuværende tidspunkt. Det kan vi se her. Fejlmargen er 8,68, og hvis man er i tvivl om, hvad fejlmargen er, så er det altså øvre grænse for 95% konfidensintervallet for middelværdien minus nedre grænse for 95% konfidensintervallet for middelværdien divideret med 2. Og det kan man rent faktisk se, det er også det, der er sket her. C22 minus C23, det vil sige 45,47 minus 28,12 divideret med 2. Og det giver altså en fejlmargen på 8,68. Og så kan man så angive en ønsket fejlmargen her. Og lige nu er den 8,68%, og hvis man ønsker, at fejlmargen kun skulle være 5%, skriver vi altså 5 ind her. Og så kan vi se, at det vil kræve en stikprøvestørrelse, der var på 114. Så vi kan sætte det output ind, der er her. Og så skrive hvis man ønsker en fejlmargen på kun 5%, skal stikprøvestørrelsen øges. Kræves Så det vil sige, at man kræver altså 114 respondenter i stedet for 40 respondenter. Så der skal en væsentlig større stikprøve til, og så skal vi diskutere fordele og ulemper. Det man kan sige er, at vi får jo et smallere konfidensinterval, så vi får større confidence eller større præcision. Vi får et meget snævrere konfidensinterval, fordi at nu vil forskellen mellem øvre og nedre grænse for konfidensintervallet kun være 10% i forskel til, at nu er det jo 8,68 gange 2. Så det er klart, at vi får en større præcision, men omkostningen er jo selvfølgelig det dyrere at indsamle en større stikprøve og mere besværligt. Ved at øge bliver undersøgelsen dyrere. Fordelen er, at vi får et smallere konfidensinterval ved samme konfidensniveau. Fordelen er, at vi får et smallere konfidensinterval ved samme konfidensniveau. Det vil sige, at vi får større sikkerhed. Vi får større præcision. Vi får større præcision, da den sande middelværdi nu ligger i et snævrere interval. Sådan. Det er, hvad man behøver at skrive til opgave 1, og det har man altså 24 minutter til at skrive det her.